Tyrm og Tools er 118 år gammel. Vi har altid lavet værktøj. Det er det, vi er kendt for. Vi ved meget om metal. Og ideen med Tyrm og Tools er at tage det fra at være en produktionsvirksomhed til at være en digital virksomhed. Vi tror på, at 15 år fra nu, så producerer vi ikke længere noget. Så er vi en digital platform som Spotify. Vi bliver i virkeligheden Spotify for Tools. Og det vil sige, at virksomhederne, grossisterne, hvis de stadig er her, i hvert fald end-useren, har egne printere, og så printer de fra vores videndatabase. Men det gør jo ikke, at vi stopper med værktøj. Nu går vi jo ind i alt. Vi har gjort det, at vi begyndte sammen med Innovationsfonden, og Innovationsstyrelsen er begyndt at lave noget, der hedder designledelse. Vi hørte så det firma ind, der hedder Kontrapunkt, som blandt andet hjalp Carlsberg med at blive tjekket og unge igen. Og efter en kort periode, der kom de til mig og sagde, vi har talt meget om, hvordan vi forandrer jer og laver en designledelse hos jer. Og det eneste, vi kommer frem til, det er noget, som du sikkert ikke vil være glad for. Så er du klar til, vi går hele vejen? Og sagde, det er ligesom Fight Club. Vi går hele vejen. Der er ingen regler. Så vil vi gerne have lov at fyre dig som administrerende direktør. Og det var jo sådan lidt overrasket over, fordi det havde jo ikke forventet, at det var det, der skulle ske. Men jeg tog imod det, fordi jeg tror virkelig på, at hvis du ikke disrupter dig selv, så kommer nogen og gør det. De synes, der var lidt for meget testosteron i ledelsen hos os, og det var der også, ikke? Altså, når vi er ude og drikke øl, så taler vi om biler og store motorer og damer. Og der er måske også behov for at tale de mere følelsesladede ting. Så vi headhuntede en 42-årig kvinde, og det har været rigtig godt. Vi er godt nok kun 4 måneder inde i processen, men det er allerede rigtig godt. Det gør, at jeg kan bruge min tid på produktudvikling og skabning af nye virksomheder. Og jeg synes egentlig, det, der er så spændende ved det, vi har gjort. Nu var vi også en af de virksomheder, der var allermest økonomisk presset af alle. Der er jo den her effekt af, når du er allermest presset, så går du ud og laver noget helt nyt for at overleve. Overlevelsestrangen er større, ligesom i dyreriget. Man kalder det faktisk i USA, kalder man supernova-effekten. Da Kodak gik konkurs, de lavede nogle af de største opfindelser, der er lavet inden for digital foto, året op til de gik konkurs. Det ved man bare ikke. Jeg synes da et eller andet sted, at det er ret sjovt, som jeg sagde til bestyrelsen, vi har ikke taget et patent i 118 år. Min oldefar tog 49 patenter i sit liv. Vi har ikke taget et patent i 118 år. Hvad er det, vi gør galt? Sidder bare og hviler på laurbærrene. Vi havde sådan en tendens til, at det der disruption der, det skal vi også prøve. Vi gør det efter næste års regnskab. Så går vi i gang. Og så begyndte jeg sådan stille og roligt at gå i gang selv. Men hver gang jeg havde med nogle medarbejdere at gøre, så havde vi den her effekt af, det der, det har vi slet ikke tid til. Og det der, det kan vi ikke. Og det her, det er jo en utrolig dårlig idé. Hvorfor? Du skal ikke 3D-printe værktøj. Det er super dumt. Og det blev jeg rigtig træt af. Og så, det er jo ikke sjovt at sige på tv, men så var jeg til yoga. Og der fik jeg altså så meget ro i hovedet, at jeg simpelthen besluttede mig for at tage ind. Og så fyrede 25% af de ansatte. Og jeg fik så mange problemer med fagforeningerne. Fordi de synes jo ikke, det var fedt. Og det lykkedes os faktisk, og vi fandt faktisk en rigtig god, vi opfandt faktisk en lille model for, hvordan man fik folk hurtigere i arbejde ved at efteruddanne ret hurtigt. Nogle af folkene er kommet tilbage, efter de er blevet efteruddannet. Det er lidt ligesom at blive smidt ud af kæresten. Man er sådan lige lidt sødere, når man kommer retur. Så min oplevelse var, at nu var det min bestyrelse, der var imod mig. Det var sådan nogle voksne mænd fra sådan nogle direktører fra Flygger, ikke fordi der er ikke noget galt med Flygger. Sej virksomhed, de disrupter selv, rigtig digitaliseret, men der var sådan en effekt af, at de her gamle dinosaurdirektører, de skulle nok fortælle mig, hvordan landet lå, og det jeg tænkte, var typisk forkert. Igen for at svare dig på det, vi var der, hvor festen var ved at slutte, der var ikke flere penge, så der skulle ske noget. Så jeg opsagde hele bestyrelsen, og de blev tosset, og de egentlig kom lidt bag på mig, at folk var så selvoptaget, at de nåede til et punkt, hvor de faktisk ikke ville underskrive virksomhedens regnskab. Det var ligesom deres hån mod mig. Og det er altså et problem. Hvis du ikke får din bestyrelse til at underskrive et regnskab, så lukker du. Så er det slut. Så jeg ringede til en sød mand i Erhvervs- og Vækstministeriet, og så forklarede ham hele situationen. Og han havde altså lige hørt Anders Hvid fra Dare Disrupt holde foredrag og sagde, jeg skal nok hjælpe jer med det her. Vi må godt underskrive regnskaber, hvis vi tror på jer. Og så sendte de en mand ud i et halv dag for at tjekke virksomheden, om vi var nogle løgnere eller hvad der nu var. Han sagde, det er jo helt okay det her. Og så skrev Erhvervs- og Vækstministeriet, de skrev vores regnskab under på vegne af bestyrelsen, og bestyrelsen blev fyret øjeblikkeligt. Der skete det. Det var punkt 0, eller hvad man nu siger. Event horizon, tror jeg man kalder det på engelsk. Der skete der nogle helt unikke ting med virksomheden. Der var, det var ligesom om, at gatesene de åbnede.
Det, jeg synes, der har været spændende med processen med virksomheden, det er at gå fra at være en virksomhed, der laver gevind. Det er kedeligt. Sæt dig ned til et middagsselskab og fortæl, du laver gevind, så er ikke nogen, der hører efter. Så opfandt vi ideen om, at vi laver ikke gevind, vi laver huller. Det gjorde, vi fik en meget større produktpalette. Tiltrak nogle helt andre type kunder. Lige pludselig foregik det ikke på disponentniveau, nu foregik det på salgs-, indkøbsdirektør- eller ledelsesniveau generelt. Det vi så gjorde sammen med Kontrapunkt, det var, at vi hev al den her nye viden og teknologi ud af det konventionelle firma. Så vi sagde til det konventionelle firma, lev så længe I kan. Man kan kalde det graceful death. Det kan lyde sindssygt, men AP Møller er jo i gang med en graceful death. Men man skal også passe på, at man ikke sætter virksomhed op som Post Danmark, hvor det bliver en horrible death. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har sendt et brev. Det er ikke noget, jeg vil med. Jeg har lige sendt julekort ud for firmaet, og det er ikke en dejlig oplevelse. Men vi hævde så en hel virksomhed ud af det. Og det vi fandt, det var, at vi var ekstremt dygtige til metaller. Vi var ekstremt dygtige til, hvordan man påvirker ting, der bliver sat under stor kraft. Det gør værktøj typisk, ting, der laver huller. Bremseskiver for eksempel. Og så fandt vi ud af, at 3D-print var nok den største disruptor af os. Og vi tog så firmaets lykketal fra 1898. Vi er 118 år gamle, og det har altid været 27. Og så skabte Kontrapunkt en helt ny virksomhed, som jeg kunne få lov at være direktør i, der hedder 27. Og 27's formål er at blive eksperter inden for 3D-print. I alle former, også 4D-print. Og hvordan man sammenlægger kunstig intelligens med 3D-print. Fordi hvad er det for et space, vi har, hvis vi siger, vi har 3D-print, biohacking og kunstig intelligens. Hvad bliver det for en pakke? For eksempel, Kodak blev jo ikke slået ihjel af Instagram, men Kodak blev slået ihjel af iPhone'en og af App Store'en, og så kom Instagram. Hvis I tager og kigger i dag på et billede, jeg så et billede forleden dag af Hillary Clinton, lige inden hun tabte valget. Meget interessant. Alle, der står og fotograferer, står sådan her og tager en selfie. Havde det været for bare 10 år siden, som taget et billede. Men så havde det været et billede, du lagde ind i dit fotoalbum. Så havde du vist dit fotoalbum, og folk havde været døde af kedsomhed. I dag kan du få lov bare lige at scrolle ned over Instagram og sige, okay, du var sammen med Hillary Clinton, det er super fedt. Vi er videre. Så det nye firma, vi starter i dag, vi viser det faktisk hernede i foyeren hos Ida, så det første sted. Det hedder Tiny Twin 7. Og Tiny Twin 7 går simpelthen ind og tager for eksempel piger, kvinder, der er gravid, så scanner de scanningsfotos, man laver i sort-hvid, dem omdanner vi og har fået noget algoritme, hvordan vi kan omdanne dem til en 3D-printfil. Og så 3D-printer vi simpelthen hele fosteret. Det er ret creepy første gang, man ser det. Men der skal nok være en del piger ude i Hellerup og andre steder, der synes, det er ret fedt at få deres eget foster for 1.500 kroner leveret gratis med GLS. Men det giver nogle helt formidable nye muligheder for at tænke ud af boksen. Vi er allerede gået sammen med Blindesamfundet for at se, hvordan kan vi tage fotos af deres kære familie, 3D-printe, så de kan sidde og røre ved ansigterne. Vi kan endda printe ind i med små prikker, så de kan læse med fingrene bag på hovedet, hvem det er, de sidder og rører ved. Og så handler det altså derfra, så er det altså kun kreativitet, der skal tilsættes, ikke? Fordi nu kan alt lade sig gøre. Eller som et rigtig godt eksempel, er jo sammen med Christian von Königsegg, som har et racerbilfirma, der hedder Königsegg. Og som han sagde, det er jo egentlig meget sjovt med det her, vi var med til at se på at udvikle en turbo til den nye Königsegg-sportsvogn. Og som han sagde, det er jo egentlig meget sjovt, fordi 3D-print er jo fuldstændig ligesom at kopiere. Det er fuldstændig som at tage på min Konica, min Nolta, printer og printer et eller andet. Hvis jeg printer en hest, så koster den det samme, formentlig fraktion mere måske, at 3D-printe en dyr, spritny, farvelagt Ferrari på samme maskine. Og det er det samme. Om jeg printer et foster, eller jeg printer en turbo til en Königsegg, det er stort taget samme pris. Pulveret er det samme, maskintiden er det samme. That's it. Så derfor, hvis vi griber den her i Danmark, så kommer vi til at blive så stærk en nation, og så vil det være Danmark, man kigger på for at finde Silicon Valley. De har jo allerede magtet det i Israel. De er meget, meget langt fremme. Primært på kunstig intelligens. Men vi er et produktionsland. Det har vi altid været.